Så er det en rigtig stor fornøjelse at kunne sige velkommen. Velkommen til indvielse af KFUM Soldat og Rekreation her i Varde. Som formand for lokalkomiteen af de seneste godt 2 år har arbejdet med finansiering og markedsføring af det nye KFUM Soldat og Rekreation her i Varde. Og det er mig en stor fornøjelse i dag at byde jer velkommen her til indvielsen. Det har været en særdeles spændende og lærerig rejse for komiteen. Fra det indledningsvise bekymring om finansieringen, og det i alverden skaffer man så mange penge, og til modtagelsen af fundraising-prisen 2015 for det flotte indsamlingsresultat. Den nye Soldat og Rekreation byder på rigtig gode forhold for veteranerne, med moderne og velindrettede værelser, samt en række meget fine fællesfaciliteter, både indenfor og her udenfor, hvor vi står lige nu. Men vigtigst af alt er efter min opfattelse dog ikke faciliteterne, murstenene, men den forståelse, hjertevarme, omsorg og støtte, som jeg ikke kan forestille mig, at nogen kan levere bedre end Gia og Ivan, samt deres dedikerede medarbejdere. Da jeg stod her for cirka et år siden til første spadestik, der sagde jeg, at et hus er bygget af vægge og brædder, at et hjem er bygget af kærlighed og drømme. Dette sted er jo netop i daglig tale et soldaterhjem, så mange af vores soldater udvikler et forhold til i løbet af deres tid her på stedet. KFUM Soldaterrekreation kan derfor være med til at vende tilværelsen for det enkelte menneske, hvis liv har taget en forkert regning. Ikke ved at være et hospital eller en behandlingstilbud til syge mennesker, og derimod som et sted af varme, hvor man i ro og stilhed indgår i et fællesskab med ligesindede, hvor folk omkring sig kan hjælpe til. Jeg er derfor rigtig stolt af, at vi har plads til sådan et tiltag her i Varde Kommune. KFUM's betydning for danske soldater og veteraner er bemærkelsesværdig i al almindelighed, men ekstraordinær i særdeleshed, når det kommer til de af vores soldater, der har det sværest. Og det vil jeg sige jer fra KFUM, der er her i dag, og de af jeres kolleger, som holder soldaterhjemmene rundt omkring i Danmark og ude i verden i gang. Rigtig stor tak for. Indvielsen her i dag, den markerer derfor et betydningsfuldt skridt i den rigtige retning. I en tid, hvor oplæste egoer og selviscenesættelse fylder alt for meget, også i ret vigtige sammenhænge, ja, så vidner dagens begivenhed og den kollektive omsorg, som den er udtryk for, heldigvis om, at verden jo ikke er helt at lave af livet. Det har krævet hårdt arbejde, offervilje og uselviske handlinger for mange, og jeg vil gerne på forsvarets vegne benytte lejligheden til at udtrykke min uforbeholdne taknemmelighed til alle, der på en eller anden måde og en eller anden vis har bidraget til at gennemføre dette projekt. Store projekter, de kræver mod og vision, og tak fordi, at I har været både modige og visionære. Det er min forventning, og det er mit håb, at disse boliger kan sætte rammerne for en bedre hverdag for de veteraner og familier, der har behov for en håndsrækning. Disse boliger, de kan være med til at skaffe det lille overskud, der skal til, og som det ellers ville være svært at få frem. Nu er rammerne så kommet på plads. Nu skal de fyldes ud. Og så erklærer jeg KFUM Soldater Rekreation i Varde for åben.